Altså, jeg har aldrig nogensinde haft 1 million før. Det har jeg heller ikke. Jeg ved ikke, hvordan det føles at være millionær, men jeg gad virkelig godt at prøve det. I hvert fald lige at have det der. Du har 1 million kroner. Du skal bruge dem i dag. Ja. Du må ikke investere i noget. Du må heller ikke købe flere biler. Du må heller ikke... Kun én. Kun én. Du må heller ikke donere dem. Ja. Du skal bruge de her penge. Så. Det er meget materialistiske ting, det her. Ja, det er sådan, du skal bruge dem, ellers så slår vi dig ihjel. Det skal vi simpelthen finde ud af i dag, hvad vi begge to vil bruge de penge på. Og helt seriøst, gør, hvis når man tænker over det, 1 million, det lyder helt voldsomt, det gør, men 1 million, det er ingenting. Det er sindssygt, når man bliver voksen og begynder at tjene penge, og når man begynder at betale regninger, når man begynder at... Altså, så finder man ud af, okay, 1 million er faktisk ikke så mange penge, som man har gået og troet, da man var lille. Så i dag, der skal vi simpelthen bruge 1 million, og vi har fundet, altså vi har ikke 1 million, by the way, men vi skal lade som om vi har. Åh, ja, vi har ikke købt de her ting, nej. Nej. Hvad vil du bruge 1 million på? Du har lavet... Ja, vi har ikke set hinandens ting. Nej. Skal det lige siges. Du har lavet sådan en rigtig fin PowerPoint-præsentation her. Jeg havde lidt ekstra tid, du var lidt langsom. Den første ting, jeg vil bruge 1 million på. En lang rejse. En lang rejse. Hvor vil du tage hen? Det ved jeg ikke. Og vil du tage alene afsted eller hvad? Jeg har nemlig taget et... Nej. Okay, du skal okay, okay. Det er os to, vi er her. Ja, nå, vi er derhen. Ja, vi er der. Vi er der. En lang rejse, jeg har sat et beløb af. 30.000. Okay, du tror 30.000. Ja. Skal vi se, hvor meget jeg har sat af? 100.000. Det er fandme en lang rejse. Prøv at tænke, hvis vi skal til Maldiverne. Er det Maldiverne? Det er Maldiverne deroppe. Så gider jeg ikke derhen. Okay, jeg vil gerne tage Maldiverne. Men det kan man jo godt tage sådan, så skal man til Japan, så skal man lige forbi Maldiverne. Så skal vi en lang rejse, 100.000 sat af. Det er fandme sat af i hvert fald, det er fint. Jeg vil og gerne du er en del af det. Jamen, og det er fedt. Det er det gode ved det. Ej, ikke den smuk. Jeg har altid elsket den her bil. Jeg har fået den på bilbasen, den har kørt et eller andet 100.000. Hvad tror du, den koster? Ej. 300.000. Nej, en 500.000. Okay, du siger 500.000. Ja. Okay. Tæt på. Jeg skulle lige se billigt, men det synes jeg ikke. Nej. Og den er vist rimelig gammel også, den jeg har fundet. Ja, okay. Sådan 2015 eller ja, den ser nok ikke sådan der ud. Jo. Nå, okay. Jeg var lige inde på Prate. Hvis jeg skal have noget designer, og det skal være en designer ting, Prate. Ja, det er bare mit brand. Det er du glad for. Men ja, jeg har jo den her taske i forvejen, bare i sort og i størrelse medium. Ja, det er da din mini bag. Den er super sød, og jeg elsker farven. Jamen, jeg synes faktisk også, den er pæn. Ja. Og det, jeg godt kan lide ved Prater, for eksempel, det er, at det ikke er sådan noget, for eksempel med Gucci eller Louis Vuitton, eller Lugrug, eller hvad de hedder, alle de andre mærker. Det er fandme, at alle de der mærker, det plaster over det hele, og Prater, det er bare sådan simpel. Ja. Jeg gætter på 35.000. 35. Okay, fint nok. Eller det er, jeg synes stadigvæk, det er mange penge. Nu var jeg alligevel derinde. Ja. Inden, hvor? To? Ja, jeg kan også godt lide den her. Prøv at tænke, og nu er det bare mega rip. Nu sidder man bare for mega optog over til min gamle herre, men nu, man ved bare, at man ikke kan få dem. Men ja, den her, den kan jeg også rigtig godt 12.000. lide. 15.800. 15.800? Ja. Yeah. Wait, okay, slap af. Jeg ved allerede, Tiffany & Company. Breakfast at Tiffany's. Blå, man får det i en blå æsk, og så er der... Turkisblå. Ja, og det er for, altså virkelig, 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 virkelig overpriced. Eller det ved jeg ikke. Jo, det er det jo nok. Man betaler nok mest for mærket, jo. Og, man betaler for mærket, og man betaler for meget fine, skinnende diamanter. Ja. Men det er dyrt. 60.000. 107.000. Jeg var sådan, nej, umuligt, den koster 60. Men jeg sætter lige lidt højt. Det er lidt chok. 107 løg, mand. Ja. Blomster på abonnement. Et buket blomster. En gang om ugen i et år. I et år, okay. Det er cirka... Det vil jeg gerne have. 20.000. 20.000? Ja. Okay, det var faktisk meget tæt på. Meget tæt på. Og det vil jeg faktisk sige, det er sådan, hvis man har sådan okay mange penge, så er det jo faktisk godt givet ud. Jeg elsker blomster. Så får man bare sådan en helt automatisk blomst hver uge. Ja. Og det er faktisk en flot buket. Det er en stor, jeg valgte også eksklusiv. De helt store, flotte buketter. Okay, sygt nok. Syg nok. Jeg kan godt lide blomster. En anden der også kan lide blomster. Det er din mor. Hun skulle også have det. Ufor. Okay, så får hun også lige. Du kan se, hun har altid været meget glad for blomster. Ja, det kan jeg godt se. 48.000. Det vil det blive alt, ja. Ja, fordi så dobler du det op. Ja. Ja, okay. Fair nok. Jamen altså, det fortjener hun også. Ej, vil du have det smukt? Elsker trommer. Men hvorfor vil du have to? Kan du ikke bare nøjes med en? Fordi det ene er el, og det andet er akustisk. Og jeg ved ikke, hvad jeg bedst vil kunne lide. Jeg vil sige, i alt har du en i alt pris? Nej, der er to forskellige priser her. Roland 50, Pearl 50. 100 løg lige alt. Okay. Ja. Okay. Stor prisforskel her. Med de her priser, ikke? Også, så tror jeg også, man kommer til at blive overrasket over de ting, jeg har valgt. Når man tænker sådan, koster det?
Hvad har du valgt? Okay, karriere. Ja, jeg var nødt til, altså jeg elsker smykker. Ja. Elsker, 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 det ved du. Ja. Elsker smykker. Skal altid give mig smykker i gave. Hvis jeg bliver... Nemt. Nå, ja, det er sådan, jeg bliver lykkelig over. Det er ikke fordi, det behøver at være sådan noget her. Men der var jeg sådan lidt, jeg skal bruge nogle penge. 120.000. Ja. 120.000. Okay. Fordi det er fuldstændig overvurderet mærke nogensinde. Altså, det lige nu er fandme et eller andet, man har samlet derhjemme. Se, så har man lige haft skruetrækkeren ind der lige. Ja. Det er meget specielt design. Ja. Men du siger 120.000. Ja, 120. Okay. 107.000. Der skulle jeg lige til at sige, det er jo ikke så galt, men det er det jo fandme. 107 løgn, mand. Så mange penge. Jeg vil aldrig nogensinde købe det. Det er ulækkert mange penge. Ja. For et armbånd, sådan der. Ja. Som kan falde af. Det er jo skruet på. Ja, men prøv at smuk. Hvis der er en tyv, der ser, at du render rundt med det her, så skal han nok få den af. Lige meget om den er skruet på. Så fandt jeg det her ur. Ah. Og jeg synes, det var mega pænt. Og jeg gør lige navnet. Jeg elsker månen. Så jeg tænkte, det var et ur til dig, fordi det ville ikke klæde mig. Omega Speedmaster. Ja. Ja, kender det godt faktisk. Okay. Ja. Hvad har jeg brugt på et ur til dig? 60.000. 60.000? Ja. 58. Virkelig godt gæt. I know my watches. Look, I know my watches. Det er fandme mange penge. Det er rigtig mange penge. Men det er også et flot ur. Det, jeg kan virkelig godt lide det her ur. Det er Odense Zoo årskort til alle tre. I 10 år. I 10 år. Okay, det er 30.000. Hvorfor har de så tilbud? Et familiekort? Ja, altså kan man få det? Det er jo billigere at have et barn. Men de første 3 år, hun er i live, der koster det kun noget for os to. Okay, så du er rigtig vant ind at regne på det? Okay, okay ja. 10 år, det er faktisk meget billigt. Det er mange år. Okay. Jeg har én ting tilbage. Ja, sidste ting. Ja, og apropos, at jeg elsker dyr. Nej, du får ikke sådan en, som jeg ikke tåle dem. Jeg skulle bruge resten af pengene. Jeg fandt en på en hjemmeside, og så tænkte jeg... 16.000. Jeg køber hende. 16. Hun var ikke særlig billig. Du må gerne få hendes på. Det giver så. Ja. Du har 32 præcis kroner tilbage. Ja. Jeg vil sige, at du har brugt den på nogle dyre ting. Ja. Jeg var sådan lidt, kan hun blive ved med at have penge? Åbenbart. Jeg har fået mange dyre ting her. Ja, det må man nok sige. En bil også. Ja. Jeg vil helst have uret faktisk. Ja. Jeg synes, det var pænt. Mm. Men lad os lige tjekke, hvad jeg har valgt. Jeg er spændt. Ja, det forstår jeg godt. Og mit, det stod meget pænere. Ja, det var også det, jeg sagde. Jeg synes også, dit, det stod meget pænere. 1 million, du skal bruge. Vi skal bruge det her. Ja. Samme regler som sidst. Er du klar? Mm. Det første, jeg vil købe, det er... Det virkede ikke, hvor det vi her. Gjorde ikke det. Jeg kan blive til at afsløre prisen. Det var prisen der. Ja, okay. Base set booster box Pokémon. Jeg vil ikke sige den alder, det er ikke first edition, fordi så den koster de der par millioner, og nu kommer jeg selvfølgelig lige til at afsløre prisen. Sindssygt dumt. Ja. 140.000. Det er delt dyrt. Det er men sindssygt dyrt. Jeg havde overhovedet ikke lige... Altså, det er ikke skænger mig en tanke, at du rent faktisk ville bruge penge på det. Det har jeg lige glemt. Ja. Men selvfølgelig, det er lidt en investering. Det er lidt en investering, men... Nej, fordi du, det var det, jeg ville åbne den lige med det samme. Fordi nu fik jeg nemlig muligheden for nogensinde for første gang åbne hele kasse basic. Ja, for det er jo ikke noget med at sælge sine ting her. Nej, det skal fem åbnes, du. Godt nok. Eller bruges. Dax. En Honda Dax. Er det rigtigt? Ej, den er også fed. Ja. Den der er meget fancy, er den ikke? Nej, altså sådan der, jeg er ret sikker på, at den er sådan der helt kli. Jeg ved faktisk ikke. Hører lige det hold op, den ser vild ud ellers. Ja, den er heller ikke særlig stor faktisk. Det er sådan lidt... Ja, det er mega hyggeligt. Men de er meget, meget sjældne det her. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvad det er lige præcis, så er det en knallert. Det er en meget, meget, meget gammel knallert. Jeg synes i hvert fald, den er fed. Jeg fandt en til salg på DBA. Hvad tror du, den koster? Det er en af de dyre. Er det ikke det? Den er dyr knallert. Altså i forhold til den er ikke sådan... Det er ikke det billede der, vel? Nej. Okay, så det, hvordan er standen på den? Fresh. Jeg ved ikke, hvad sådan noget koster. 25.000? Ja, det er mit gæt. Det er sikkert dyrere. 50.000, ja. 50.000? Det er lige dobbelt op. Ja. For en gammel knallert. Ja, den er dyr. Så sjældne er de. Den næste ting. Mm. Det er selvfølgelig en ring til min smule. Hvis det var, at vi lige pludselig, hvis hun skulle fries til, så skal jeg selvfølgelig nok lige bruge nogle penge her, vi lige får helt gratis her, hvis det var. Vil den se sådan ud? Nej, det her, helt seriøst godt, det her det er det første og det bedste billede, jeg fandt. Fordi jeg vil ikke afsløre, hvordan den skulle se ud. Det er fint nok. Ja. Det er fordi, det er den her, det er sådan en helt random ring. Fuldstændig. Okay. Den er meget vild til gengæld. Hvis nu jeg skulle bruge nogle penge... Okay, jeg skal gætte, hvad du vil bruge nu. Ej, det er jo pinligt. Det er jo pinligt for mig. Hvad sådan, jeg tror, du vil bruge det her. Så er det bare overhovedet ikke det. Prøv. Okay, hvis du havde 1 million, så kunne du godt bruge 30.000. Hvis en Honda Dax... Åh, det ved jeg ikke.
50. Nå, okay. Fint nok. Altså, okay. Jeg kunne godt lige smide en lille 50.000 af til dig. Det er fint. Okay. Så får man en pæn ring. Mm-hmm. Altså, det gør man lige meget bedre, om du smider 5.000. Det, ja, det er en pæn ring lige meget bedre. Ja. Okay, et objektiv. Det ser meget dyrt ud. 18 til 110 mm. F4. Oh. Stop. Hvad er det for et mærke? Det her. Det er Sony. Det er deres G. Ikke G Master, så havde det været dyrere, men bare G. Jeg føler bare, sådan et objektiv er meget dyrt. Åh, oh, det er svært. Det er virkelig sådan. Man kan virkelig... Bare kom med. Det koster 60.000. 60.000? 31. Nå. Så det er ikke så galt. Men det er fordi, jeg var sådan, jeg har simpelthen så næring med de der objektiver, og jeg hader det. Objektiverne koster tit mere end selve kameraet. Ja, det er også derfor, jeg tænkte 60 var jo... Ja. Okay, du er også gerne have et ur. Kan du ikke sige, hvorfor du er det? Det er da ikke det samme, er det? Jo. Er det helt samme? Er det, ikke, det var også derfor, jeg så det, så var sådan lidt... Ej, hvor også vel. Så er det okay god til at sådan kende din smag. Det var jo helt sådan et tilfælde. Men helt seriøst, det er fordi, at hvis jeg nogensinde skulle vælge et dyr ur, så skulle det være den der. Nå. Det sidste ur, jeg har købt, har jeg givet 450 kroner for. Og det var med indgravering, siger det bare. Ja, det er rigtigt. Ja, jeg havde jo så givet 2.000 mere, for jeg er ret sikker på... Ja, jeg ved det ikke. Jeg tror også, det var inde på deres egen hjemmeside. Jeg ved det ikke. Nej, jeg ved ikke, hvor jeg var inde. Nej, 60.000. Det var en eller anden urside. Ja, fandme dyrt stadigvæk. Jeg synes, det er helt åndssvendt dyrt. En drone? Ja, skal jeg have en drone? Det kan man jo lige så godt. En Maverick 3 Pro, du. Ja, og det er da også rimelig dyre. Det koster ikke 15.000 eller sådan noget? Det koster mere. Hvad tror du, det koster? 25.000, så. 22. Ja, okay. Men de er fede. Ja, problemet med dem her, det er, at hvis du lige flyver op i luften, og så lige pludselig bare mister og sådan... Done. Ja. Så er det penge lige ud af vinduet, du. Og jeg ved ikke, hvad det koster at få dem repareret. Mange penge, tror jeg. Okay, ja. Selvfølgelig vil jeg gerne have et Contax T3'eren. Det her kamera, det er sygt gammelt. Altså, det kører på film. Altså, ikke digital kamera, men på film. Noget, man skal ind og load selv, sådan der. Mm-hmm. Hvad koster sådan et kamera? Det er creme de la creme af point and shoots. Og du har fundet det helt, hvordan... Jeg fandt det på eBay. Jeg kan eBay, finde. Okay. Ja. Jeg vil også gætte sådan noget 25.000. 25.000? Ja, det vil jeg altså gætte. Er du sikker? Ja, jeg ved ikke, hvad de koster. Nå. Nå, det er sgu da stadigvæk sygt dyrt. Jamen, men det er fordi, du virker som om, at jeg var helt off. Ja. Hvis du render rundt med det her kamera, dik. Ja. Og så lige pludselig en eller anden dag, fordi det er sygt gammel teknologi, der sidder inde i. Det er filmkamera, det er sygt gammel motherboard, sådan shit. Så lige så virker den bare ikke mere. Nej, det er rigtig mange penge for sådan et slags kamera. Og det er ikke noget, man kan reparere på samme måde, tror jeg. Nej, men de er fede, og de tager rigtig flotte billeder. Japan. Så en rejse til Japan. Vi tager til Japan, så. Selvfølgelig med dig. Okay, så det er også i beregningen. Vent, det tror jeg faktisk ikke, det er. Det er kun for én. Det tror jeg faktisk. Okay. Ej, det kommer lige i tanke om, da du sagde det der. Okay, hvad koster en tur til Japan? Så for én person. Det var meningen faktisk, at jeg ville have haft dig med. Jamen, er det... Så må vi sælge det der drone og det der kontekst, det er fint nok. Nå, okay. Ja. Ej, vi skal have kontekst med jo. Ja. En pakkerejse. Mm-hmm. 18 dage, tror jeg det var. 18 dage. Skal man opleve alt muligt, eller det er ikke med? Ja, opleve alt muligt. Okay. Åh, hvad koster sådan noget? 40.000? Ej, det er for dyrt for én person. 30.000. Endelig bud? Ja. Tæt på. Ja, jeg har også kigget selv lidt. Ja. Det er sjovt, for jeg var selv ved at gøre det. Ja. Altså bare vælge en rejse til Japan, men så er jeg sådan, jeg vil mere. Ja, og jeg har jo været i Japan, men Japan er det fedeste sted, jeg nogensinde har været. Helt seriøst, jeg forstår godt, PewDiePie er flyttet dernede. Shit, hva'? Det her... Nå, er det til kameraet? Ja, det er til det her kamera, der filmer lige nu. Okay, og du vil have to af dem? Jeg vil gerne have to CF Express-kort, også kaldt SD-kort. 10.000. Du har nemlig rigtig ret. Okay, det var præcis 5.000. Men det vidste jeg så ikke. Grunden til, at jeg heller ikke har dem lige nu, for eksempel at bruge det til det her kamera, det er simpelthen, fordi jeg ikke kan magt at smide, eller jeg har heller ikke 10.000 lige nu og her, bare at kunne smide sådan der. Nej. Altså, på to SD-kort. Det er helt latterligt. Det er helt åndssvagt. Ja. En Juno 60 og en TR 909. Du har 707. Ja, men det er også den billigste af dem alle sammen. Den koster, hvad vil koste den? 3.000 eller andet? Ja. Ja. Så det er lige til at overkomme. Okay. Jamen det er det da, det er fordi, jeg har fået den af hende i gave. Okay, sorry. Men det er rigtigt. Ja. Men jeg kan godt huske den deroppe. Den er også dyr, er den ikke det? Jo. Men jeg er faktisk meget i tvivl, om vi er helt oppe i sådan noget 80.000 for tingene, eller om det er 30.000. Det er stadig mange penge, men jeg tror i alt koster det her 55.000. Koster den 40.000? Det koster 40.000. Jeg troede, den var billigere end den. Ja. Den er sindssygt dyr, sådan 909. Det er helt åndssvagt. Jeg ved ikke, om man kan se det, men jeg har tatoveret
Kan man se det? 707 står der på mit ben. Ja, hold da op. Okay, du vil også have en mikrofon. Jeg vil gerne have en mikrofon også. Det er altid nederen at bruge penge på elektronik, så nu kan man gøre det. En Telefunken. Jeg aner seriøst ikke engang, om den er god, den her. Er det så spil, Jan? Ja. Kender ikke det mærke her? Det gør jeg heller ikke. Nå, okay. Det er sgu svært. Jeg gik bare ind på tummeren, og så trykkede den dyreste. Så tænkte jeg, okay, den dyreste må være god nok. 15.000? Mit gæt. 87.000. Okay, det er det mest off, jeg overhovedet har været. 87.000. Er det ikke sindssygt? En mikrofon? Ja. Og du kender heller ikke mærket? Nej, jeg aner ikke, hvad det er. Okay, hvad er det for en? Det er en Hyundai Ioniq. Ja, det er Ioniq'en. Er det 5'eren? Ja, 5'eren, ja. Ja. Hvad koster den? Okay, det er en elbil. Den er spec'd out. Det er ikke total. Long range, helt standard range. Men total med alt. Ja. Upgrade modellen. Yep, Ultimate hed den. Ultimate. En halv million? Cirka. Okay. Ja. Det er stadigvæk mange penge, hva'? Det er rigtig mange penge, men at det er tæt på den der Jeep, jeg har valgt, det er ja, også... Ja, men jeg også skulle hellere have den der, da. Ja. Skriv lige ned i comments, hvad I vil bruge 1 million kroner på. Og I har samme regler som ja, os. Samme regler. Ja. Et eller andet helt latterligt materialistisk. Ja. Skriv ned i comments. Vi ses. Tak, fordi I så med. Tusind tak. Hej. Hej.